Lige nu er jeg på vej til Carepoint GT-biler, og i dag der kører jeg hverken i Subaru, Land Rover eller Seat, men derimod en Volkswagen. Den skarpe ser vi måske lægge mærke til, at en af pærerne er sprunget her på bilen. Men det er der råd for, og det skal vi høre mere om lige nu. Torben, hvad er det, der er sket her ved Carepoint GT-biler? Vi har fået bygget totalt om, fået bygget til, og i den forbindelse har vi så fået, så vi er blevet autoriseret Folkevogns serviceværksted for private og erhvervsbiler. Torben, nu så du måske, at jeg havde en pære, der er sprunget, men hvad skal jeg have skrevet en tid i, eller hvad? Jamen det er rigtigt, jeg så godt, da du lige kom kørende her, at din Passat, den manglede en forlygt. Nej, du behøver ikke at skal bestille tid til sådan noget. Der har vi jo det, der hedder dialogmodtagelse og ekspresservice. Dialogmodtagelse har vi jo til, at kunderne kan komme ind, hvis der er noget, de er i tvivl om. Du er ikke i tvivl om, det er en pære, der var gået i din bil. Derfor tager vi den bare lige ind på vores ekspresservice, som det hedder. Det vil sige, der kommer lige en mekaniker og ordner det i løbet af ingen tid. Torben, hvorfor er det, at I er blevet serviceværksted for Volkswagen? Jamen, det er vi løven, fordi at vi har jo et langt stykke tid, mens vi har haft Seat, jo haft en del folkevogne, der kom ind og spurgt, om vi ikke godt kunne lave dem, og selvfølgelig kan vi det. De bilerne er rimelig identiske, rent mekanisk og teknisk. Og ligesom vi er blevet en Carepoint også, jamen der er der kommet flere og flere. Og da vi så skulle til at bygge om og lave om, og så blev vi enige om, jamen vi kunne lige så godt tage hele skridtet og ofre de penge, og det der skulle til at blive autoriseret serviceværksted for Folkevogn. Og hvad betyder det så at være autoriseret serviceværksted for Volkswagen? Det betyder, at vi kan servicere og reparere alle Folkevogne fra dag 1 af. Det vil sige, det første service, der er garanti på bilen. Vi kan lave garantireparationer, hvis der skulle være et eller andet, der var gået i stykker på bilen inden for garantien. Vi kan lave alt, hvad alle andre autoriserede serviceværksteder for Folkevogn kan lave. Hvad med sådan noget som ventetid herude på værkstedet? Jamen, ventetid var jo noget af det, vi havde et problem med førhen, at vi var helt oppe på at have 14 dage, og det kunne vi ikke selv være tilfreds med over for vores kunder. Så ved at vi har bygget vores værksted om og bygget det væsentligt større, før havde vi 6 lifte til at servicere kunderne på, i dag har vi 15 lifte, har vi jo gjort, at vi kan få ventetiden ned, men stadigvæk er der plads til Folkevogns kunderne også. Hvad er det for nogle monstrumer, I har puttet på den her bil? Jamen, sådan en, som du ser, der sidder her, sidder der på hvert hjul, og det er simpelthen til, at vi måler hele undervognen ud på bilen, at den kører, som den skal. Hvad er det, vi står ved her? Det er vores nye dækapparat, som nok er noget af det nyeste, der overhovedet er på markedet. Vi er en af de få her i byen, der har fået sådan en. Og det er simpelthen til, at vi kan tage alle typer dæk. Lige så snart vi ikke snakker en lastbil, varevogn, personvogn, vi kan tage det hele. Kommer du med dit store 30-tommer aluminiumsfæld, du gerne vil have, der skal passe rigtig godt på, kommer du bare her, vi kan skifte dæk på det, uden overhovedet at røre fældet. Torben, nu siger du, at I har fået bygget om. Hvad har I fået lavet herude? Jamen, jeg vil næsten sige, hvad har vi ikke fået lavet? Vi har simpelthen indvendt det hele. Vi har bygget 350 kvadratmeter til værkstedet, så vi alt har 650 kvadratmeter værksted i dag. Vi har bygget en ny folkerum, bygget en første sal på vores lager osv., så alt i alt har vi bygget 650 kvadratmeter til. Men vi har renoveret hele huset, så det ældste vi har, det er vores udstilling, som er 3 år gammel. Hvis nu man som ejer af en Volkswagen godt vil have lavet sådan her et service-eftersyn, hvad gør man så? Jamen, så kan man enten bare ringe op og bestille en tid, eller man kigger ind til os og kommer ind og snakker med dem inde i indskrivning. Og hvis du er ny kunde herop, jamen så kvitterer vi med, at der lige ligger 2 flasker god rødvin, når du kører herfra. Så, værsgo. Tak for det. Hej igen. Fortsat god dag. Så har du en Volkswagen, som du skal have serviceret, jamen så kan du få det gjort her nu ved Carepoint GT-biler i Kolding.